Hvem er lækrest? Danmark eller Sverige? Vi danskere mener selv, vi er lækrere end svenskerne. Det er fejl, siger de på den anden side af sundet. Vi besluttede os for at finde svaret. Hvor vi præsenterer lækkertesten. Til testen skulle vi bruge et dommerpanel. Ja, den er god nok. Forskning har vist, at babyer har en medfødt evne til at spotte lækkerhed, og hellere vil kigge på attraktive ansigter end ikke attraktive. Det ligger simpelthen i deres gener. Og for at gøre kampen helt fair, inviterer vi babyer fra hele verden til at være med i dommerpanelet. Vi indsamlede portrætter både i København og i Stockholm. Billederne blev præsenteret for en nuttet, men hård dommer i 15 sekunder ad gangen. Den person, babyen kiggede længst tid på, var den lækreste. Dommerne ydede i det store hele en topprofessionel indsats, på trods af middagslure, koncentrationsbesvær og noget i blæen. Heldigvis var der hjælp at hente hos agenten, bedre kendt som mor. Og det lykkedes at fælde dom over de første 32 kampe. Vinderen af denne runde blev Sverige. Men kampen fortsætter. Så sidder du og tænker, jeg der er mere lækker end svensker, så vær med på live-dagen og bliv bedømt af en 100% ærlig baby. Meld dig til lækkertesten.dk og vær med til at gøre Danmark mere lækker.